fik mig lige det speed og studietid. Og tjek din røv for det hæsligste hundebid. Stik mig en notesblok og en pose på, da jeg skal vise jer, hvad jeg kan hoste. Stik mig et shotglas og en popbass, og jeg skal vise jer, at partytrack er topklass. Stik mig en mikrofon og 5 minutter. Tjek, hvordan dine venner smutter, før min tekst den slutter. Og jo, vil I fatte det bedre, hvis jeg rappede det højere? Selvfølgelig lukker jeg lort ud efter kaffe og smøger. Jeg har ham knækken fra terapien, en helt ny her. Med en stil så fucking svedig, at den dehydrerer. At sammenligne dine ting og kalde det flotte taler, som at sætte en grafskriver op imod en pottemaler. I små piger burde løbe med rottehaler. Smider dig fra 8. sal og ser, hvordan din krop betaler. Ej, det gas, men du ved, hvor hårdt det slår. Jeg skæves fra mine tørspidser til mit korte hår. Ikke engang min indre stemme, du gør mig mindre slem. Fuck finger i de fjeste, Flemming let, synes jeg fingrene forsvinder kendt. At du ikke kan mose byerne, du kender procedyrene, der bruges i byerne. Er der mere, kommer min pose fyrene. Den der terapi-stil, der bliver rost til skyerne. Lad være at blive for lejen eller flov. Pede leger lidt grov, men jo, vi har det jo sjov. Jeg tager med drenge på rov og følger kun min egne lov. Så vi laver papir ligesom folk, der fælder regnskov. Ikke Johnson, men det passer for fan. Ingen falsk reklame, stadig med et bat i entréen. Ja, jeg kom med pisse langt fra batte til James. Til at rejse rundt med shows, du kan kalde det en van. Bare kald mig halv ekstrem, men der er ikke plads i min plan. Til folk, der bruger rap som et latterligt skam. Så det er slut med at flække flere flasker om dagen. Jeg fucking sulten, bliver ved til min tallerken er ren. Jeg er ikke det bløde kid, så hater hvad sød og skrid. Du har et job, der hedder luk røven, og du har mødtid. Vi stopper ikke, at du skal stene, hvis du tror det Pede B. Kombineret fiasko og succeshistorie. Stadig beskidt, stadig højt brugt. Stadig fokuseret, stadig mine øjne. Stadig næb og klør, for at blive op. Stadig pedes penge, hvis du skulle være i tvivl om. Stadig beskidt, stadig højt brugt. Stadig fokuseret, stadig mine øjne. Stadig lille taget, vi er ligeglade. Jeg vil skille til benet, så behold din øjne. Stik mig et beat fra Adam Sampler. Jeg skal stik til alle dansk rap spasser og wanker. Stik mig en mikrofon, og jeg skal give gas. Med lille, der kunne få Per V til at switch til D-cat. Stik mig de berømte 15 minutter, og jeg skal knække dig, din gutter. Hvor du hen, Pede? Jeg bare på mit job igen. Hvor min folk hen? Det er terapien, vi op igen. Og det er ikke 9-5, det er de sene nattetimer. Skriver battle-rimer, hvad der ligner. Viser folk, hvordan man river. Fra asfalten til toppen af blokken. Før hated folk, nu har jeg hele flokken på kokken. De tror, de kan battle op i boksen med bossen. Men jeg rimer mere dope, end du kan stoppe op i snotten. Så de holder sig for holdet med tossen. Det er the shit helt uden at have kroppen på potten. At finde dansk rap, som der holder i kloppen. Efterhånden sværere end at spot Holger i flokken. For der krus i overflodet, det er truet niveauet. Lægger konkurrencen i seng og holder puden over hovedet. Gøren stil, ingen bredere pil. Men uanset om lortet sælger, vil jeg stadig smile. Hvis du kan lide at fuck rundt, er det nu du skal gøre det. Hvis du kan lide at pop blunt, er det nu du skal gøre det. Hvis du kan lide at holde det dumt, er det nu du skal gøre det. Nu du skal gøre det, nu du skal gøre det. I dag tager han en bid, hvad livet giver sig lidt igen. For situationen i hans hoved er kaotisk som Tjetjenien. Det er ikke meningen, men halvdelen af hans liv er ventetid. Og går op til livets prøver uden at have læst en skid. Går han som et hestebid, men han har en fast idé. Om at han nok skal passe til, så giv ham en flaske til. Bed om regningen på vejen igen. Gade af fæson, flade af jargon. Træt af at vente på sin plade, skal komme en spade det sådan. Det tager for lang tid, at vi klar igen. Jeg har en ven, der snakker lort, men intet siger som Harlequin. Som rapperen var endnu en i en børneflok, der prøver på at gøre det godt, der ikke kan blive det største flop. Jeg har en ven, der ikke kan klare at hænge fast i en position og brække sin knor imod en væg i frustration. Og brug for nogen, han kan snakke med om det sår en punkt. Men er så kold, at han forbinder depressioner året rundt. Og både tungt som et trækdyr eller en pakkehest. Han var kun 14, så i dag står det ikke på en straffetest. Min ven vil gå gennem helvede for sin bekendte, men ender alt for ofte med selv at trække dem igennem. Det er glemt, det er hans bekortende på en bordplade. Det lort havde gjort ham til en mand, der kan gøre stor skade. Brokker sig over, han er syg, men han kommer så vel. I har vel forstået den, jeg taler om med mig selv. Til de sidste minutter, til energien smutter. Indtil bilen slutter, stadig ved du ved hvad. Som om jeg ændrer mig, vilde dyr lægger sig. Ikke på vilkår, stadig ved du ved. Lad mig tale frit, jeg rapper en del gade shit. Men jeg lyver ikke på det, så det er vel tilforladeligt. Siden jeg begyndte at rime, ja, fra første spadestik. Brugte det til at koble af, så hjernen fik det fredeligt. Lad mig begynde en gang med at sige, det her ikke er en klynkesang. Jeg ved ikke, hvordan man bedst kan løbe frem. Hvad skal man snakke om for at sælge plader? Politik, tøser med kæmpe jæder, eller bare druk eskapader. Stop hver dag, skal bruge kaffe for at vågne. Næst kaffe i en kop med vand, der varmt eller kogende. Tænker carpe diem, for så starter den lovende. Intet pimped out, right?
bare, at jeg må klare mig med tårne. For det er stadig sandheden, der er mit udgangspunkt. Gør, det slår hårdere end en pusher blond med superskunk. Overdrivelse frem af forståelsen, men sandheden slår altid hårdere, hvis du kan tåle den. Jeg prøver at holde lortet civiliseret, for jeg hørte efter i skolen, men slås i frikvarteret. Jeg forventer overhovedet ikke, du skal blive imponeret. Jeg har tænkt mig at bruge al den tid, jeg får serveret på at vise jer, jeg vil kæmpe for det. Har ikke tænkt mig at stoppe, bare spørg en person fra mit slæng om det. Mens de andre går til køjs, bliver vi længere. Tror du, at du kommer sovende til det, er du selv uden om det. Til de sidste minutter, til energien smutter. Indtil beatet slutter, stadig ved at bede hvad. Som om jeg ændrer mig, vilde dyret lægger sig. Ikke på vilkår, jeg stadig bitter bigår. Til de sidste minutter, til energien smutter. Indtil beatet slutter, stadig ved at bede hvad. Som om jeg ændrer mig, vilde dyret lægger sig. Ikke på vilkår, jeg stadig bitter bigår. Hvad jeg mener med omkvædet, kan jeg godt forklare. Nogen tror, at Pede er en farlig mand, der løber rundt med nerverne på tøjet som en cardigan. Nogen tror, at Pede han er paranoid, men spar din tid. Jeg er bare en barnlig skid med en farlig side. Så skrid væk herfra, og lad mig selv forklare. Jeg er ikke en kliché, der stjålet og solgt som hælervar. Så jeres spørgsmål får nok ikke de bedste svar. Men selv din A&R vil sige, at jeg er den ægte var. For jo, passer det alt, de ikke fatter, de skvat. De er påtaget ligesom danskere, der rapper om crack på et latterligt track. Men de må mene, det er i koma, når de siger, de sælger drugs, der ikke er set i Europa. Den sygeste chat-trank og fyrene halvklam. Fag og kvinde-jokeshow, jeg dyrker det alt sammen. For alle bitches vil jo gerne være som Pede, men kun kendt for de kvindelige rapper får opmærksomhed. Jeg er sikkert ikke dit billede af en flok, tværtimod sær i hovedet. Været lidt for stiv i en periode. De små ting, de kan fuck med dit syn. Skulle min tid bruges på at slås på småting i byen? Jeg beskytter dem, jeg elsker derimod. Om jeg så skal rejse mig op og smæk dig ens hoved. Så helt i kummer eller holde sig artig. Jeg er fokuseret nu og derfor dobbelt så farlig. Så farlig. Yo, hey. Du kan fucking tro, jeg prøver at holde et niveau. For mine drenge, der fucked up, fordi de stuck på den gode. Så hold dig i ro. Rapperne, de piver og de hyler. Det er sgu tekster, der går dybere. Pede skriver med kanyler. Tag en voldsdom for skidtet. Ja, jeg fucked up og weedet. Træt af mors drenge, som der lægger gunshots på beatet. Hvem er det lige, som du skyder efter? Ja, jeg er pisse træt af folk med lyvtekster og lydeffekter. Folk er villige til at holde det så pinligt. Men jeg tager bladet fra munden, som når du skodder en beatie. Vil ikke plukke dig i kød, til du bløder til død. Jeg har en taser derhjemme, hvis du skulle føle dig stød, spasser. Og efter mødet vil du takke mig, selvom jeg serverede dig som Mads Mikkelsen i de grønne slagter. Det er nye tider, jeg kan smage det, alt det ikke, det kommer frem, og alle fisserne vil tabe. Du siger, du er mønter, men jeg tror ikke en skid på det. Du siger, du vil plukke mig, men jeg tror ikke en skid på det. Du siger, du aldrig flygter, men jeg tror ikke en skid på det. Konfrontation er ikke, hvad du ønsker, nej. Så flyg dig. Du siger, du er mønter, men jeg tror ikke en skid på det. Du siger, du vil plukke mig, men jeg tror ikke en skid på det. Du siger, du aldrig flygter, men jeg tror ikke en skid på det. Konfrontation er ikke, hvad du ønsker, så flyg dig. Mit navn er fandt op, og jeg er for blokkers plads. I er fucked up, som nogen trukket standard has. Jeg har fortjent mine striber, holder korsgade på min arm. Gud, jeg primitiv, har levet skidt siden et barn. Prøv ting, du har ikke prøvet en skid. Det er ballade blandt de mennesker på gaden, som man elsker og hader. Folk bliver knækket derude for ikke at lægge en facade. Familien har ikke været det samme, siden du bestemte at løbe rundt efter penge til ting, der gør dig ekstra sløv. Gode råd er ikke nem at købe, for hvis du ikke får det, du skal have, så ryster du som et espeløv, da du boede hos os. Jeg er for lille til at se det. Min far var tit sur på dig. Jeg synes, du virkede alene. Og det er svært at fortælle. Men sidst jeg rendte ind i dig, mester, var du i færd med at stjæle. Tro mig, dengang vil jeg gøre alt for dig. Vil ønske du ikke valgte den vej, eller den ikke valgte dig. Tingene kan sgu dreje rundt på et split sekund. Det er dumt, du er mit kød og blod, og det gør pisse ondt. Jeg tænker stadig ind og stænde, du er for klog til det. Løber rundt omkring hurtigt og kan ikke stå stille. Livet på kanten er hårdt, og du låst i det. Det skød at se en god mand som dig gå til spille. Okay, en der distribuerer det, en der bare ser på det, og en for hvem konsekvenserne bliver destruerende. Jeg kender alle parter, har ventet på ambulancer, hader stoffer for al den fucking smerte.
Okay, en der distribuerer det, en der bare ser på det, og en for hvem konsekvenserne bliver destruerende. Jeg kender alle parter, har ventet på ambulancer, hader stoffer for alt den fucking smerte de har bragt mig. Hvem klodser, hvem er bosser, hvem er tosser, hvem har nosser, og hvad helvede skal det hele i grund egentlig gøre godt for? De tre folk er tre sider af samme ting, fanget i jagten på det bedre, og nettet strammer ind. Bare du passer på dig selv, så er jeg glad. Du er stærk, hvis jeg nødt til at se dig inden i balladet. Blandt de mennesker på gaden, som man elsker og hader. Folk bliver knækket derude, hvor ikke